Det vi har set med den pågældende folkeafstemning i Ræsø Kommune, som også blev forklaret i aften af vores gruppeformand i Ræsø Kommune fra Inuit Ataqatigiit, det er, at der manglede grundlæggende oplysninger om, hvad det var, man stemte om. Man har heller ikke før folkeafstemningen informeret borgerne om, at det her faktisk kommer til at koste 5.000 til 6.000 kroner for hver indbygger, hvis man deler op. Så den regning, som kommer til at opstå fra den her deling, det bliver en regning, vi skal dele i hele landet. Ja. Alle borgere kommer til at skulle bidrage økonomisk til det her, for det bliver dyrere. Og alle de informationer, de har ikke været klart meldt ud, før man lavede den her folkeafstemning. Og det har vi kritiseret hele vejen igennem fra Inuit Ataqatigiit. Ja, Knud Christiansen. Det her emne har optaget det siden 2010, og vi har været banefører på emnet. Og det vil vi fortsat være, fordi en ting er, at man kan snakke om styring i alle andre kommuner. Og vi ved også nuværende kommuner, det var også under tilsynet, ikke for længe siden. Så hvad er det, vi snakker om? Er det størrelsen? Er det de folkevalgtes, altså udgifter til de folkevalgte? Så, altså, vi er i et demokrati. Nu har vi her i landet heldigvis valgt, at den styringsform, vi ønsker, det er demokrati. Og demokrati koster. Det er ikke gratis. Så man skal måske skifte emne omkring i stedet for udgifter, fordi når det er demokrati, så ved vi også, der bliver flere folkevalgte. Knud Christiansen, når man har truffet et valg, som strukturreformen det var, og hvor kommunerne sagde ja, og Inatsisartut sagde ja til de modeller, man valgte, er det så ikke også ærgerligt? Vi hører, du siger, I allerede året efter man har delt dem og begyndt at arbejde med at dele dem op. Vi har haft Christian Jeremiassen fra Siumut, der stillede forslag om det året efter. Hvordan har den her reform nogensinde fået en chance i Ræsø Kommune, hvis I allerede efter et år er begyndt at arbejde på at gøre det om? Man kan allerede sige, altså lige efter de nye kommuner blev til, og især Ræsø, der kan man allerede, fordi jeg var også med dengang i 2009 og før det, og allerede der kan du se, at du kan ikke, altså kommunalbestyrelsen, altså daværende, har slet ikke haft mulighed for at planlægge, bruge penge, fordi det ingen har penge. Og de har lånt penge, 140 millioner, som de med det samme skal afdrage. Så hvordan kan man så sige det, når det er ude i bygderne? Men det er jo ikke for andre forhold, det er jo ikke andre forhold, end de andre kommuner har haft. Der har været nogle gamle kommuner deroppe fra, der har brugt mange penge det sidste år og oparbejdet en gæld, som der selvfølgelig er gået videre over i storkommunen. Det er vel bare lokal uansvarlighed, som er foregået i de kommuner, der er blevet til Ræsø Kommune. Altså, nu vil jeg ikke skyde skylden på de daværende kommunalbestyrelser, de slet ikke har været ansvarlige på det. Ja, der er jo mange af dem, der rent faktisk sidder og bannerfører for den nye kommunalbestyrelse. Det er jo de tidligere borgmestre. Så... Ja. Altså, jeg synes, det har været utrolig ansvarlige. Men vilkårene, det var slet ikke... Altså, det var hele emnet, og det ideen med strukturen, var ikke den virkelighed, man får eller fik. Så det er netop det, der Så det, du mener, det er, der har ikke været nogen chance for at få kommunen til at fungere, fordi man har haft sin egen gæld, man skulle afbetale, og det har været for stor en kommune. Er det det, jeg hører dig siger? Til dels, ja.